Goddag alle sammen, Brisse her, og velkommen til endnu en video her på kanalen. I en af mine seneste videoer, der havde jeg Lou Living med, så var den første kvindelige, ja, jeg skulle til at kalde en fodboldspiller, der er hun ikke, men den første kvindelige, der var med på min YouTube-kanal. Men i dag, der har jeg rent faktisk en kvindelig landsholdsfodboldspiller med, så i dag, der kommer vi nok til at se noget, der er lidt sværere og lidt bedre end det, Lou Living lavede. Men det finder vi ud af nu. Hun kommer her. Jeg hedder Sofie Svava. Jeg er 17 år gammel. Spiller på det danske U19-landshold og spiller i Brøndby IF. Sofie, velkommen til. Tak. En fornøjelse at have dig med. Jeg ved, du spiller for Brøndby og for det danske U19-landshold, som du selv lige har nævnt. Og vi har lige set lidt lækkert her til at starte med et par mål, du har lavet for både Brøndby og det danske landshold. Jeg kommer til at skulle udfordre dig en lille smule i dag. Jeg har 3 eller 4 fede udfordringer regnet op til dig. Og så må vi se, om du kan noget med bolden. Der er ikke så meget jonglering i det, så du bliver ikke en freestyler, du bliver ikke en ny mig. Du skal lave noget af det, du ligesom er vant til at lave. Så det bliver noget med nogle afleveringer, nogle skruebolder lidt. Jeg vil ikke afsløre for meget. Men lad os starte videoen ud med at gå i gang med den første udfordring. Klar på det? Ja. Så må vi se, hvordan hun klarer sig. Ja, Sofie, er du klar? Ja. 4 forsøg. Spørg om en gang. Giv mig bare gas. Der er godt spark. Der er fart på. Det er meget imponerende, hvis du kan lave 2 ud af 4. Men du har klaret udfordringen nu. Sofie, det er fandme i orden. Sofie, Messi eller Ronaldo? Messi. Endelig. Yndlingsspiller? Det må være Marcelo. Marcelo? Ja. Så du holder med? Ja, jeg holder med Barcelona, men Marcelo det er mit idol. Okay, det er et meget usædvanligt svar, vil jeg sige. Ja. Normalt så plejer man at holde med enten Barca eller Real, eller en spiller derfra, men det er fair nok. Så du prøver lige at gøre serien lidt glad for, at så havde de ikke dig, fordi du havde Barcelona. Eller her på det. Nej. Marcelo? Ja, han er min store idol. Er du venstreback? Wingback eller venstrekant. Okay, det er også meget Marcelo. Brøndby eller? Jeg skulle sige FCK. Det må jeg ikke sige. Brøndby eller landsholdet? Jeg elsker at repræsentere Danmark, men jeg synes også, det er mega fedt at spille Brøndby, så det må nok blive begge. Så det er en lige fordeling? Ja. Ja. Fair nok, fair nok. Mål eller assist? Altså, jeg laver flest assister, på grund af at spille venstre wingback, men det allerfedeste er nok at lave kasse. Det er målet. Ja. Du går efter målet. Det må jeg skal sige. Venstrebakken, wingbacken går efter målet. Ja. Det er fair nok. Det er godt lide. Jeg scorede i går. Stærkt. Sofie, er du klar til den næste udfordring? Ja. En skruebold derinde. Du har 4 bolde. Du skal bare score på en af dem. Ja. Nu ramte du overliggeren før. Rimelig imponerende. 2 gange ud af 4. Kan du klare det samme her? Ja, det håber jeg. Vi starter bare med en enkelt. Du har altså alligevel noget power i dine ben der. Havde det været et 11-mandsmål, så havde den været der. Sidste bold. Når man ikke siger, man 3. gang i lykkens gang med i dag, det er 4. 4 gange i lykkens gang. Det er flot, Sofie. Det går meget nemt. Du får en high five igen. Det er åbenbart ligegyldigt, hvilken udfordring jeg giver dig, så klarer du den. Pizza eller burger? Det må blive pizza. En god peppermint med rest, det er altid godt. Nå, der er jeg altså mere på burgervognen. Ja, jeg kan også godt lide burger. Det er fair nok. Vi er ikke alle sammen ens.
hvad er det bedste mål, du har lavet? Jeg har to i tankerne. Det ene, det må være frisparksmål mod Vejle. Okay. Men det blev desværre ikke filmet. Nå, så vi kan ikke vise den. Nej, desværre. Men det andet, det må nok være, det mod OB. Et mål med OB? Ja, Uffe Felder. Må jeg tage den ud, og så sparker den op i hjørnet. Okay. Nå, så er vi klar med næste udfordring. Lukas, er du manden for at slå et par bolde ned til Sofie? Det er jeg i hvert fald. Sofie, hun står nede i den anden ende her. Er du klar, Sofie? Ja. Perfekt. Nå, jeg går ned til Sofie, så slår du den ned af. Lad os prøve. Lukas, der er pres på dig. Den skal ligge ordentligt. Den er god. Nej! Du har taget 3 ud af 4 bolde ned nu. Ja. Det er så ikke nemt. Det er heller ikke nemt, når Lukas han ikke kan tæmme dernede. Det er så solidt tæt ned der. Hej, hvor er det flot. Ja, få en high five igen. Tak god, Sofie. Sofie, når du kigger efter en fyr, kan du så bedst lige kort hår eller langt hår? Det må være langt hår, tror jeg. Men kort hår, de er også ret flotte. Nå, men bedst langt? Ja. Det er det, jeg er glad for at høre. Hvad så med skæg eller uden skæg? Det må så være uden skæg. Uden skæg. Sofie, så er vi nået til vejs ende. Du klarer simpelthen alle mine 3 udfordringer. Lidt irriterende, men det er selvfølgelig godt for videoen. Ja. Og godt for dig herudefra. Ja, det var meget fedt. Har du regnet med det? Nogle ting ja, men andre ting det var sådan lidt tricky. Okay, nå, men, godt gået. Jeg vil sige tusind tak, fordi du gad at være med. Hvis man kunne tænke sig at se mere til Sofie, så kan man gå ind på Instagram. Der kan jeg lige give dig et lille shout-out. Hvad hedder du ind? Sofie Svage. Sofie Svage, det vidste jeg faktisk godt i forvejen. Jeg følger dig faktisk derinde, så gå ind og følg hende på Instagram, hvis I vil se lidt mere til Sofie. Der kommer lidt flere mål, lidt af hvert. Forhåbentlig, ja. Forhåbentlig, når de bliver filmet, der kommer lidt frisparksmål. Der er allerede nogle frisparksmål og noget andet derinde. Så ja, gå ind og følg hende på Instagram, og husk selvfølgelig at abonnere på kanalen her, hvis du er ny. Og ellers ses vi bare i min næste video. Sofie, tusind tak, fordi du gad være med. Det er så lidt. Vi ses.